Pænt goddag, mine damer og herrer. Så er vi tilbage med endnu en episode af Cocktail Køkkenet. Jeg hedder Rasmus, og i dag skal vi lave en klassisk cocktail. Det er en Mai Tai. Det er tilbage fra 1940'erne simpelthen, at vi er tilbage, hvor at Mai Tai kom til verden. Det er Trader Vic's opskrift, vi kører efter. Hvis du prøver at google Mai Tai, så vil du se, at der er utallige versioner af, hvordan den lige præcis måler forholdene og de eksakte ingredienser. Nu laver jeg vores version. Velkommen til. Lad os komme i gang. Så i vores Mai Tai har vi Havana, 7-års rom. Så har vi vores mandel sirup. Så har vi triple sec. Så har vi sukker sirup. Så har vi selvfølgelig lidt lime. Så kommer vi også til at pynte med lidt mynte og lidt ananas. Derudover, mine damer og herrer, skal vi selvfølgelig bruge et glas at servere det i. Vi har valgt det her seje 10 glas. Og så skal vi bruge en cocktail shaker. Så har vi også en jigger, et målebær, et skærebræt og en kniv. Og vores strainer. Så skal vi bruge sådan en laban her. Det er en Mexican elbow. Ja, jeg har mexicanske venner, og de ser ikke sådan her ud. Men ja, det hedder altså en mexicansk albue. Og vi skal selvfølgelig også bruge nogle isterninger. Og vi skal selvfølgelig også bruge en masse knust is. Yes, lad os komme i gang. Vi starter med vores cocktail shaker. Og der fylder vi godt med is ned i den store her. Og vi tager 4 cl mørk rom. Så tager vi en 2 cl triple sec. Så tager vi 1 cl mandelsirup. 1,5 cl sukkersirup. Sidst, men bestemt ikke mindst, så tager vi 3 cl limesaft. Og der bruger vi den her frugtpresser, eller Mexican elbow. Yes, mine damer og herrer, så hælder vi bare det hele sammen. Og så skal den bare shakes. Og så klapper du lidt på den. Og så er den ellers åben. Og så skal vi selvfølgelig smage på, hvordan det smager. Ja, det. det er lækkert nok. Og så tager vi vores strainer. Og så strainer vi ellers vores cocktail her. Og så tager vi masser af knust is. Så rører vi lige en enkelt gang rundt. Og så kører vi endnu mere knust is i. Nu skal vi så pynte den. Der tænker jeg, at vi tager vores lime. Jeg tænker, vi holder det lidt tropisk, så vi også tager vores to ananasblade her. Så tager vi et mynteskud også. Og så mangler vi bare det allersidste, og det bliver et sugerør selvfølgelig. Yes, mine damer og herrer, det er en Mai Tai. Jeg glæder mig til det her. Hvis du mangler lidt sommerfølelse, hvis du er træt af regnvejret, så lav dig lige sådan en her. Det fortjener du altså. Jeg håber, du ser med næste gang, for hvis du er der, og jeg er der, og vi laver de her cocktails her, så tror jeg altså, at så er der i hvert fald lagt i kakkelovnen til en god episode. Vi ses derude. Skål! Rasmus, over and out!